Hvis din scooter begynder at køre mærkeligt, så er det nok fordi, at stempel her, det er rødt. Det ser sgu for godt ud. Hvis det er sådan her, vi gør, kan I sgu lige så godt bare smide over det helvede til. Der er ikke noget at bruge til mere.